Oh my god. Jeg har Asbjørn med i dag, og hvad skal vi gøre i dag? Vi skal kigge på memes, men det er ikke bare hvilket som helst memes. Vi skal kigge på valgte memes. Det er nogle memes, jeg selv har lavet. Så det er de her lidt outdated, så jeg vil vise jer dem alle sammen. Så hvis I ikke forstår dem, og hvis Asbjørn ikke forstår dem, så skal jeg forklare dem det. Men jeg har memes her. Hvis vi gerne have, hvor vi laver valgte memes 2, bare med memes, der er lidt updated, så kan Asbjørn lave nogle memes, jeg kan lave nogle memes, så kan vi se, hvad der er sjovest. Så laver vi to ud af det. Ja. Det er faktisk så laver vi tre på det, så ikke skal kigge på memes. Jeg må dog være lidt ærlig. Jeg føler dog ikke rigtig så meget med i dagligdags memes i øjeblikket. Men hvis man har en egen meme, så kan det være sjovt. Lad os starte med en. Lad os starte med den første. Ja. Okay. Alright. Så er det mere blød som Kalle. Ja, så det er Kalle. Så er det Kalle. Så er vi Kalle. Skal vi se. Ja, nej. Når din søster har drukket din oh monster. Oh my god! Så det er quality memes. Det er noget, der er memes, der bliver nødt. Ja. Nu er vi racistiske, jeg ved ja. Husk til jer piger, hvis en fyr, hvis I har en kæreste, og en anden fyr sender jer memes, så er I utro. Så husk det. Aldrig spørg om memes, til, hvis I har en kæreste. Kun til jeres kæreste. Ellers er I utro. Mhm. Logik. Okay. Så det du siger er, Nimi og Tjø ikke er sammen? Mm-hmm. Right. Fordi folk har svært med at tro på jer. Ja, det var lige det. Fordi Nimi er en af mine gamle veninder, og alle tror bare, vi er kærester. Mega. Og folk siger til os, I vil passe godt sammen. Jeg tror kun, de siger det, fordi vi er brune. Så det er sådan lidt, den der Nimi, den lavede jeg sådan lidt, fordi folk ikke forstår det. Nu har jeg så alligevel aldrig set jer to hænge ud, men det kan vi heller ikke mere. Så kan vi ikke lige være sådan. Ja, det er det, men du skal se os, det kan vi gjort. Altså folk siger, at vi har flyttet helt vildt, så det, vi var bare os selv. Det er ikke et øjeblik, når du ikke er så sexet som os. Ja, det sendte jeg for at pisse folk af. Ja, stort sex. Ja. Fordi det, dengang var meget bindt, vi var det pretty boys, der på skole. Vi sad så der, at vi var pretty boys, der i bare grimme. Ja. Næste, det er det Philip. Når du bliver en mand. Jeg forstår den ikke. Det er Philip, ikke? Det er Philip. Nå, ja. Det er Philip, ham min gamle gærskar. Han kan jeg godt huske. Ja. Han er faldt. Det er Philip, når han endelig bliver mand, fordi han havde svært ved at kunne skægge. Nej, det var det er lidt til at stå der. Det er en af de gode memes. Det er en god meme. Ja, det er en god, ja. Okay, og det der, den med Marie, kan jeg se. Når du lukker på din valgte bror. Du bruger altid at være til. Det er fordi Marie, det var Valdes lækreste pige dengang, udover Astrid og Christina, ikke? Marie, hun har en kæreste af Damkær, og jeg var hendes valdebror, det vil sige, det er sådan noget, hvor man var søskende. Det forklarer ikke dig, det klarer sig. Så er sådan noget, hvor man siger bror og søster lidt af til hinanden, ikke? Men Marie havde også, selvom hun var kæreste, havde en kæreste, havde hun lidt crush på mig, det sagde hun i hvert fald til sidst. Og så er det først nu, da jeg lavede det, jeg opdagede det. Du bliver aldrig så sexet som Lokke. Det blev du aldrig, nej. Ja. Jeg må fortælle den her. Det er fordi Lokke, Lokke er en af mine gode kammerater. Han er kineser, han er super sej, ikke? Han er god til kampsport. Lokke, han har, jeg ved ikke hvorfor han har det, men han har sixpack. Uden at gøre noget for det. Jeg så ham engang i bare mave, han havde den vildeste sixpack. Det er sådan noget, du bare tænker. Så når hvis du tænker på, lad os se en fitnessmand. Nu sender jeg et billede af en fitnessmand her, ikke? Lokke har bedre sixpack end ham. Uden at han gjorde noget. Så vi sagde til Lokke, hvad kan han spise? Lokke, du skal ikke spise det, uden at han en sixpack. Ja, men det er det, der skæmmer min sixpack. Og derfor bliver jeg aldrig så sexet som Lokke. Jeg har ikke nogen billeder af Lokke i bare mave, for det er gay. Kalder han sikkert. Har du ikke stadig kontakt med ham? Ja, jeg snakker med ham her for 2 dage siden. Nice. Så skud til Lokke, og husk spejl. Og Lokke, se mig lige de der memes der. For drej mig ganske en memes lidt andet, for det er ikke gay. Slet ikke. Nej. Og næste, det er Mikkel. Det er Jonas værtskammerat. Mikkel, du er iskold. Jeg er lige glad. Mikkel er altså sådan lidt. Han var super cool, ikke? Men hvis du fortæller Mikkel, Mikkel, hvad synes du om det her? Så siger han, jeg er lige glad. Han var altid lige glad. En gang sagde jeg til dig, Mikkel, du er så ond. Jeg er lige glad. Wow. Så lavede den her meme her. Halv grin bare. Og så kom han også med kritik, hvordan jeg kunne gøre meme bedre. Og så lidt, jo, det er bare en meme. Og så alle, altså lidt. På Valde, da før Asbjørn startede, ikke? På mit sidste år, der havde været alle sammen vildt med Still My Girl med One Direction. Og den sang lyder, Everybody Wanna Still My Girl, så er der den her meme her, alle vil stjæle min Ben.
Og så siger Ben, og så sagde Ben til dig, men jeg er ikke Ben, jeg er Minijø. Præcis. Quality content. Quality content. Ja. Når du har valgt heste, men du er bange for heste. Var Jonas bange for heste? Ja, det var det med Jo. Wow. Jonas har valgt hest. Og det værste er, altså det, Jonas har valgt heste. Jeg tror ikke klart, at Jonas bliver sur på os. Ja, Jonas, du kom. Jeg er stensikker på, at Jonas kommer til at skrive sådan noget som, fuck dig, Christian. Eller jeg er ikke bange for heste mere. Jonas, du var jo alligevel, Jonas. Ja, bange for heste. Når du skal bare da være vælte, så er vi glad at det er meme. Mhm. Yeah. Når du har en lækker kontaktlærer, Christina. Mm. Den er ikke sådan en sjov noget, men den lader jeg bare for hyggens skyld. Ja. Yeah. Okay, den sætter jeg. Du var, dengang du var lige så lækker, lige så hot som Jay. Vent, det er kun mig, der er det. Det ser jeg. Typisk spændende jokes. Den her går ud til min mor. Og Ludvig, hold med lige. Find en drømmepige i Thailand, ligner bare Jays mor. Nå, okay, nu forstår jeg den, ja. Ja, ja. Altså, helt ærligt, hun ligner min mor lidt. På en måde, ja. Ja. Nå, her kommer den sidste meme. Den spiciest af alle sammen. Den der vil ramme alle sammen, der har købt valg, for jeg tror, alle sammen har prøvet det her. Nå, så skal I tilbage til efterskolen i morgen, hvis jeg bare vil sove på min PC. Ja, der er alle sammen. Den spiciest af alle sammen. Don't fucking lie. I har alle sammen haft det. I hvert fald alle jer, der ser nogen, som har gået på valg, der har haft den her alle, der har været, alle, der har haft det, der har gået der og kommer til at gå der. I alle sammen har set den her meme. I alle sammen genkende den her meme. Og I kan alle sammen komme til at relatere til den her meme. Ja. Det I er skal det. I skal ikke skjule det. I skal ikke lyve. Vi ved det. Vi ved, I elsker de her memes. Okay. Hvis I vil se, hvor vi reagerer til men det er opdateret valgte memes, så skal I like den her video. Jeg ved, I vil se opdateret valgte memes. Måske vi også glade memes. Eller S2 memes. Eller vil I have en video, hvor jeg ser, hvor jeg kigger på trolls. Den har jeg. Det er bestemt. Det er op til jer. Ja, og hvis I vil have alle videoerne, så vi laver, langt. Vi laver en poll lige her. Eller ved du, hvordan man laver en poll? Nej. Nå, men fuck det. I skriver i kommentarer, hvad I vil gøre. Og hvis I vil have alle de her videoer, så skal I like videoen. Så, og hvis den her video får 20 likes, ikke, så laver vi alle videoer. Så er de videoer, vi har sagt i det der. Så nu har jeg bare tryk på den. Ja, 20 likes. Og så spørger du sig, kan du ramme de likes? Ja, jeg er ikke Jonas, jeg kan godt ramme de likes. Præcis. Godt. Tak fordi du så med denne video. Husk at like, subscribe, og vi ses i min næste video. Minus.